Det er nogle ordentlige dyr. Hold da op. Ja, der er en masse små unger. Ja, hvor er det fint. Det er sjovt, at de ikke har styr på den snabel der. Den frisker bare rundt. Ja, Jeg hvor har er overhovedet ikke styr den. Den lille der. Det er så sød. Og det er ikke for luft. Jo. Det bliver jo lukket vand og alt muligt. De lukker vand 3 meter ned i jorden. Ej, den er sød. Virkelig ned til vandet. Ja. Nu er de unge. Nu skal Der vi er ikke lege. han er lige fandt der med. Nej. Altså, der kan være unger, der er hanner. Der er også nogle af de unge teenager, der er hanner.